Du kan sikkert ikke se det på dem, fordi de er eksperter i at skjule det. Men for rigtig mange danskere kan selv en tur ned i supermarkedet eller en bustur kræve en større kraftanstrengelse. Godmorgen og velkommen til dig, Liesl Rand. Du er en af de 250.000 danskere, der har været igennem angst. Ja. Og det er det, vi skal snakke om i dag. Jeg synes, det er super modigt, at du er her, så tak for det. Jo, men jeg er ikke angst længere. Nej, men det er stadigvæk rigtig dejligt, at du er for at snakke om det her emne. Din angst, den styrede dit liv igennem flere år, og nu har du udgivet en bog. Ja. Og vi skal også lige snakke lidt om den her periode, som jo selvfølgelig har fyldt enormt meget. Ja. Hvordan var dit liv før dit første angsttilfælde? Jamen, altså, mit liv var lidt ligesom, altså, da jeg var barn, jeg ville gerne gøre alt det rigtige. Altså, jeg var den glade pige, der ydede en masse ting og knoklede derudad. Og så havde jeg ligesom sådan en livsmanual, hvor jeg tænkte, altså, hvis jeg sidder på første række for gode karakterer, hvis jeg bare følger den slagne vej og får mand og børn og hus og karriere og fritidsinteresser og selvudvikling og det hele, jamen, så har jeg jo gjort alt det rigtige her i livet. Så jeg havde ligesom, jeg ville det hele på én gang, og fik det så også, og fik så også så meget mere, jeg fik angst. Ja, og undskyld mig, men du lyder jo fuldstændig som mig selv. Altså, du lyder som, som rigtig mange kvinder, karriere-minded og har ambitioner og ved det hele og har børn og sådan noget. Jamen, det handler også meget om den med, at jeg havde den tanke om mig selv, at jeg kun var noget værd, hvis jeg ligesom ydede noget, i stedet for, at jeg var ikke værd at elske, hvis jeg bare var mig, ikke? Så det var ligesom det, der lå i det, at jeg skulle hele tiden yde, og jeg skulle hele tiden præstere for, at det var godt nok. Så det var hamsteren i hjulet? Ja, fuldstændig. Og det kørte jeg jo så også derud af, lige indtil, at jeg så... Ja, jeg fortsatte jo faktisk så også med at køre i det der hamsterhjul, selvom jeg fik angst. Ja, men lad os lige tale om dit første angstanfald. Hvordan var det, og hvad skete der? Jamen, jeg sidder derhjemme, jeg er sådan en relativt nybagt mor, min datter omkring 2 år, og så lige pludselig om aftenen derhjemme, så føler jeg sådan lidt, at væggen er ved at falde ned over mig. Og loftet også er ved at falde ned, og jeg tænker, hvad sker der af fundamentet? Er der et eller andet galt? Og samtidig føler jeg, at jeg ikke kan få luft, så jeg åbner vinduerne og føler vitterligt det her. Nu er min sidste time kommet, altså nu er jeg færdig. Du føler, du er ved at dø? Ja, fuldstændig. Og så samtidig så tænker jeg, jamen, huset kan jo ikke falde sammen, og jeg kan jo godt trække vejret, selvom jeg ikke føler, jeg kan trække vejret. Det når jeg alligevel også at reflektere. Så jeg tænker sådan lidt, hvis jeg ikke er ved at dø, så er det fordi, jeg er ved at blive skør. Så det var jo rimelig rædselsfuldt at stå mellem de to muligheder. Enten er man dødssyg, eller også er jeg ved at blive skør. Og du tænker slet ikke på at ringe 112? Er du vitterligt i gang med at holde loftet fordi oppe? da min daværende mand kommer ind på soveværelset, så sidder jeg faktisk på gulvet og prøver ligesom at tage imod det her loft, som jeg forventer skal falde ned over mig. Så den er jo helt gal, og han får mig så til at slappe af, eller forsøger i hvert fald at sige, prøv at lægge dig på sengen og sådan lige lukke øjnene og trække vejret. Men jeg føler, at hvis jeg virkelig så slapper af eller lukker øjnene, så er det som om, jeg ligesom falder, og jeg når til et rapport, og det falder jeg så også igennem. Så det er jo helt og aldeles rædselsfuldt. Det lyder fuldstændig rædselsfuldt. Altså jeg tænker, har der været signaler inden op til det her, kan din daværende mand huske, at du har været off nogle gange? De eneste signaler, jeg har fået, eller har hørt i hvert fald fra andre, det er det der med, hold da op, du har travlt, du vil mange ting, men det ønskede jeg egentlig heller ikke sådan at lytte til, fordi jeg havde sådan lidt, men jeg har en masse planer, jeg har helt vildt meget, jeg gerne vil ud og præstere og vise og gøre. Så jeg havde sådan lidt, lad mig nu det. Ja, det lyder som om, at du næsten har været 2 personer. Ja, det lyder som om, at du har været på, og så har du haft den der anden side. Altså det, der jo så sker, efter jeg har haft det der første voldsomme panik-angstanfald, det er, at jeg så udvikler det, som er meget normalt, angsten for angsten. Altså det vil sige forventningsangst, så får man det der, nej, bare jeg nu ikke får det her igen, eller bare der nu ikke sker det her. Så det vil sige, at jeg begynder også at blive udfordret med, når jeg kører i tog og i bus, når jeg skal køre ind, når jeg sidder i mødelokaler, så føler jeg også, at det hele bare kører rundt. Men samtidig så vil jeg ikke stoppe op og ligesom sige, jamen hvad er det, der er galt med mig? Fordi at jeg har jo så travlt med, jeg vil bare være normal. Jeg vil bare gøre det, jeg gerne vil. Altså. Lige præcis. Vi har nogle billeder fra perioden 1996 til 2000, hvor du jo faktisk ser ret glad ud, selvom det er den værste periode i dit liv. Men det er jo også blandt andet det, der er sigtet også med bogen. Det er jo sådan set at vise, at selvom du har angst, eller stress, eller depression, eller noget, så er du også så meget andet. Det er ikke det, der er hele din identitet. Så du kan jo sagtens en masse, selvom du har angst, og igen, så kan angst jo heller ikke altid ses. Altså, efter jeg har udgivet bogen her, har jeg jo fået
utrolig mange henvendelser fra folk, der kommer og siger, at jeg kender det selv, eller jeg har en familiemedlem, der har det. Og det er jo også folk, hvor man tænker, jamen, det havde jeg heller aldrig troet. Ja, og ved du hvad, det var også grund til, at jeg i begyndelsen sagde, at du var modig, fordi det er et meget tabubelagt emne, det her. Og det er det altså stadigvæk, selvom der er 250.000 danskere, der lider under det, eller har lidt under det. Og det, jeg tænker, det er, hvordan håndterede I det derhjemme, og med vennerne og kollegerne, og med dit barn? Ja, men altså, jeg fortalte det ikke til nogen. Det var kun min daværende mand og min mor, der vidste, fordi jeg følte, at det var meget vigtigt, at jeg ligesom lidt holdt på formerne, og ikke fordi, at jeg ikke vil være ægte eller autentisk over for mine veninder eller kollegaer, men jeg følte lidt, at hvis jeg først åbnede op, så ville jeg helt kollapse, så ville jeg helt forsvinde, så jeg havde faktisk også lidt brug for at være derude og være en succes og gøre noget af det, som jeg var god til at få nogle succesoplevelser, i stedet for det hele bare var angst, og nej, hvor er det mærkeligt, hvad er det, der sker med mig? Men altså, selvfølgelig har det jo været krævende for en ægtefælle at have en, der ikke havde det godt. Og jeg vil sige, at i relation til min datter er det jo også en sorg, at jeg, da hun var lille, faktisk ikke kunne være så rolig, at jeg kunne ligge nede på gulvet og bygge Lego-tårne og alt muligt, fordi jeg havde så meget energi og sidren, så jeg ville hellere styrte rundt og gøre rent. Ja, du led jo under det her i 10 år. Hvordan kommer man ud af det her? Hvad gjorde du? Jamen altså, jeg levede en del år, hvor jeg faktisk slet ikke vidste, hvad det var. Jeg troede bare, jeg var mærkelig. Men så læser jeg en dag en artikel i et dameblad om en kvinde, som også har angst, og som faktisk også beskriver mange af de symptomer, jeg havde, og hvordan hun var kommet ud af det. Og det blev sådan ligesom forløsningen for mig, fordi det, der er så vigtigt for angst, og også derfor, jeg har skrevet bogen, det er det der med at finde ud af, jamen, jeg er ikke alene. Jeg er ikke ved at blive skør. Jeg er ikke alvorligt syg. Jeg har bare angst, men der er faktisk en mulighed for at komme ud af det. Og det er jo også det, jeg beskriver, at jeg faktisk føler i dag, at jeg er jo meget, meget stærkere, fordi jeg har set døden i øjnene på mange måder, så man går jo hen og bliver frygtløs på en fed måde, hvis man kan sige det sådan. Ikke? Jo, og ved du hvad, tusind tak, fordi du kom forbi også i dag og fortalte din historie. Og så kan jeg sige, at din bog den udkom i mandags og hedder Kom stærk ud af din angst. Tak fordi du kom. Selv tak.